Der er selvfølgelig virkelig meget derude, men der er bare ikke noget, der kan sådan sammenlignes på samme samfundskritiske måde. Så det er derfor, jeg vil sige, at Fight Club klart er den bedste film nogensinde. Ja, jeg tror bare ikke, jeg er så meget til de der actionfilm. Det er heller ikke en actionfilm. Det er en psykologisk thriller. Ah, okay. Ja. Altså, den handler bare om mænd, der slås hele tiden. Nej, den handler om kastrering af den moderne mand. Jeg skal funde min veninde. Skal jeg ikke følge hjem? Nej. Men du skal ikke få dit telefonnummer. Din idiot. Det er mig, der er klatten. Jeg hedder Thomas. Adam. Det her, det er mit 8. scorekursus. Jeg er rimelig ny i alt det her med at score piger. Hvor mange har du været sammen? Ja, jeg har ikke så meget erfaring med piger. Det skal jeg nok få lavet om på. Efter denne weekend er I alle garanteret kusser. Hvad skal du bede om? Kusse! Ja, hvad skal... Har du taget dit afkom med? Ja, han skal have det lært. Hvad skal du bede om? Kusse! Nemlig. Hvad skal du bede om? En kæreste? Jeg vender tilbage til dig. Er I klar til at spille spillet? Ja! Hvem vil gerne møde? Katja. Katja? Sådan. Skål, pigebarnet. Du har nogle flotte bryster. Er de ægte? Giv mere muskel. Du vil ikke narfisse? Er det ikke lidt i overkanten? Undskyld, jeg blev revet med. Fin tur. Har du set Fight Club?
Dårlig åbningsstrategi. Jeg vil bare bryde isen. Du skal gøre dig selv mere spændende. Sig, du har en båd. Du har en Ferrari. Du er jægerpilot, et eller andet. Jeg plejer at sige, at DJ. Pigerne, de elsker DJ's. Men vil det ikke være at lyve? Du lyver ikke. Du flirter. Jeg synes bare, at man... For hvis du spiller spillet, Adam, så får du... Kusa, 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 kusa. Kusa, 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 kusa. Jeg får til at se så nemt ud. Det er fordi, han er suveræn til at spille spillet. Du og jeg. Tænk, det virker. Jeg fik nummeret på 2-5'eren. Behøver jeg at sige noget her, klatten? Hvad med dig, Adam? Ja. Fik ikke lige et telefonnummer. Hvad gik der galt? Jeg ved det ikke, jeg var bare mig selv. Ja, lige præcis. Du spiller ikke spillet, Adam. Det føles forkert. Så længe det virker. Du vil gerne have kusser, ikke? Ja. Jeg tror ikke nok på mig selv. Den eneste, du behøver at tro på, er mig. Sig kusser. Kusser. Godt. Ja. Tag bukserne af. Hvad? Gør, som jeg siger. Ja. Sig, du elsker din pik. Kom nu. Jeg elsker min pik. Mand op. Jeg elsker min pik. Kig på den. Jeg elsker min pik. Højre. Jeg elsker min pik. Højre. Jeg elsker min pik. Højre! Du har en smuk pik. Kom så. Jeg elsker min pik. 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 Jeg elsker min pik.
Sådan, mand. Godt. Hvor er dit afkom? Jeg købte den ud til ham i går til at tage med ham hjem. Han trængte til en succesoplevelse. Det er sgu da snyd. Det havde jeg også gjort for dig. Undskyld, jeg kom for sent. Thomas! Hvordan gik det med hende pigen, du fik med hjem i går? Jamen, jeg gjorde alt, hvad du havde lært os. Hun sagde først nej, men efter jeg lod som om, at jeg ikke var interesseret, så gav hun mig et blowjob. Ja. Og så blev hun træt og vi put. Det gad jeg ikke, men jeg gjorde det alligevel. Så kunne jeg prøve igen senere, men hun blev bare ved med at sige nej til sex. Ved du hvad, det er kun fordi, hun ikke vil have, at du skal tro dig billigt. Lige præcis. Så jeg blev bare ved med at prøve. Jeg sagde, at det tændte mig, at hun ikke gad have sex med mig. Så kastede hun sig over mig. Ja! Woo! Sådan! Thomas, for helvede. Så ikke havde spilleren. Havde spillet. Thomas, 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 Thomas. Ja! Hey. Hvad laver du? Jeg har prøvet på hende der før. Det er den ultimative scoretest, er du. Okay. Men bud nummer 8. Man skal aldrig gå tilbage til en fuser. Skynd dig hen en glans herinde. Jeg gider ikke mere, okay? Er du ikke en rigtig mand? Ja. Få hendes nummer. Kom nu. Der er vi. Ja, 2 sekunder. Så gang 2 sekunder. Kan du huske mig? Adam. Gusa.
Gusa!